Til april bliver Bornholm vært for årets MTBO Camp. Det er en træningslejr i orienteringsløb på mountainbike. 227 deltagere fra hele Europa har allerede meldt sig til, og det er første gang, at så mange mountainbikere kommer til øen for at træne. For nogle er det her en helt almindelig skovsti med udsigt til Rubinsøen syd for Hasle. Men til foråret bliver det et af de terrænger, som mere end 200 mountainbike-cyklister skal forsere her på Bornholm. Jeg tror, det bliver pissefedt. Det bliver helt unikt. Ja, man kan vist roligt sige, at han glæder sig, Johan Holtmann Jacobsen. Finder du mig til næste post? Arrangør af årets træningslejr i disciplinen mountainbike orientering. Det kombinerer det fede ved at have motion for hjerne og hjerte, som man kan fra mellemorienteringsløb, og så adrenalinen fra mountainbike, hvor vi jo kører med 40 km i timen på små fede single tracks og ned over stallebakker og bare komme ud og få mudder i havn. Og den fornøjelse får 227 deltagere fra hele Europa, hvor nogle er motionister, mens andre er en del af verdenseliten. Kom lige på. Og som i de klassiske orienteringsløb skal deltagerne finde de poster, der er placeret på banen ved hjælp af kort og kompas, mens de kører mountainbike. Man tænker lidt op i hovedet. Venstre, højre, lige ud. Venstre, for ligesom at for ikke skal stoppe op for meget og tage vigtige sekunder. Træningslejren strækker sig over 5 dage, hvor deltagerne bliver præsenteret for 9 forskellige bornholmske terrænger, heriblandt Galløkken, Rakhammer og Almindingen. Ja, men Bornholm er helt unik i Danmark med naturen, og så er det bare så hyggeligt at komme herover. Og så er jeg jo selv fra Bornholm, så jeg synes, det var optimalt at trække en masse folk herover og vise øen frem. Har man mod på at melde sig til træningslejren i mountainbike-orientering, så er der stadig åbent for tilmeldinger. Det kan gøres på hjemmesiden mtbocamp.dk.